Hej folkens, og velkommen til endnu en episode af Trap Game med Emil Gaming. Ja, booyah. Og vi skal selvfølgelig spille noget med Trap Game. Vi tager Game Room. Eller det var det, den hed før i tiden. Nu står det der bare ikke mere. Det er noget mærkeligt noget. Martin skriver til mig: jeg optager Roblox. Han vil være mærkelig. Skud i hovedet. Ja, vi tager den der test dernede, og så tager vi vores egen bagefter. Det var i hvert fald crap. Shh. Det der var godt lys. Tag den her. Iron sword. Iron leggings. Skynd dig op her. Skynd dig. Vi skal op. Vi skal bare deroppe af. Ja. Sådan der. Det går mega dårligt med sortere, synes jeg. Vi skynder os ned, så vi kan nå for over for nogle flere ting. Oh shit. Nej. Holy crap. Jeg sidder bare. Nej. Det der må jeg ønske, jeg var så trolig. Jeg har aldrig været god til sådan noget FM mode. Nå, så tager vi en ny. Vi gør det noget gennem til. Ja, det kan vi. Jeg var sikker. Ja, den her verden her, den her bane her, den vinder tit i. Men det skal nok blive sjovt. Skynder os, og vi tager den der vej derovre bagefter. Shit, glitch. Jeg ikke på samme tid. Det er sjovt. Jeg tror det er fordi der er så mange et sted. Vi laver en gold armor challenge, hvor vi kun må have gold ting. Det bliver rigtig svært, tror jeg. Især fordi jeg er med. Jeg kan næsten ikke holde mig fra de her gode ting, jeg fik. Nej, vi laver ikke sådan en challenge alligevel. Det gider vi ikke til i dag. Det skal være noget, vi engagerer på forhånd, så. Yes, diamond sword. Det kan vi gå på. Der. Ja. Skynder vi os ned her. Upti. Så den der chest. Fint nok. Det bedste. Så lige den der, sådan der, så skal jeg smide noget af det ud. Væk med den. Og hvis jeg kommer til at smide den godt ud, så behøver jeg ikke skrive det i chatten. Så har jeg sikkert selv fundet ud af det. Yes. Der. Men vi tager den der vej der først, og så tager vi den der bagefter. Punchbue. Det kan vi godt bruge. Det skider vi jo ikke have den gamle. Nej, gå nu væk. Så tager vi maden herovre. Perfekt. Mere mad. Mange inde. Der er mange inde. Kun 7 i gamet. Der er kun 7 tilbage. Holy shit. Jeg regner med, at sådan var 12 tilbage. 12 stykker.
smider vi også bare. Vi kan ikke bruge det til en hammervis. Så går vi videre ud af døren. Herover af. Løb. Alt hvad lortet kan trække. Op, jump, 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 op. Skills kommer frem for alt. Nej tak, nej tak. Den der kan vi godt bruge. Det er mega dårligt. Hjælper de overhovedet? Ja, de hjælper en halv. Så en halv ikke hjælper noget. Kan du please, Ivan? Nej, for kun alt muligt andet Ivan. Kan du bruge det til en hammerskid? Hey, jo, jetplane. Okay. Nu går vi rundt med fuld Iron Armor. Eller det der svarer til det. Kan også det kun dårlige boots. Jeg tror det går. Fuld Iron. Vi vil bare få nogle Iron leggings. Det kunne være ordentligt fedt. For alt for meget andet Iron. Som vi ikke kan bruge til skid. Det er sådan her. For havet. Kan du? Prøv. Oj, au. Vi jumper bare hernede, selvom det ikke er det bedste sted. Der er rimelig mange tester, men det tager bare godt stykke tid at komme op herfra. Men vi gør det alligevel. Så lang tid tager det heller ikke. Flame punch og flame. Noget p bedre. Deathmatch. Det er bare sådan her. Det er punch. Shit, jeg kan ikke se dem. Shit. Ej, hvor er det tæt på. Nå. Men jeg vil sige tak fordi I så med. Og ja, vi ses.